til den her fangvideo på Untergrissebrække, hvor vi i dag skal presse med John Deere derhen. Og så har vi også fået nye travler på gården. Det er fedt, mand! Som lille havetravler. Lige her. Så vi skal muligvis også skifte John Deere ud. Vi skal ned og forhandle med Boris, så skal jeg købe den her, så køber vi. Vi kan lige gå ind og finde købmenuen. Så skal vi have den her, og så lige lave lidt om på den. Og vi skal tage vedmarkerne, og jeg kommer til at køre pres, og Svendse kommer til at køre og samle sammen. Jeg tænker bare, at vi begynder bare til den dernede af. Og vi har også solgt vores gamle bil der, den der sorte, der er blevet ved med at skride til siderne. Så nok i næste episode, der kommer vi nok til at køre høst sojabønderne. Treehouse in the pine trees. We can keep our secrets buried underneath. Wildflowers crash between your fingers, clinging to the wild things that raised us. Compass point you home, calling out from the east. Compass point you anywhere. Closer to me, if we make it out alive from the depths of the sea. Compass points you anywhere, closer to me. Where you are, I will be. My heart in the deep. Where you are, I will be. Nå, vi havde snakket om, du skulle kigge på vores John Deere. Ja. Du har vel godt hørt historien med, at vi gerne vil have fat i en større John Deere, ikke? Jo. Altså, vi håbede på en 65-70. Ja, men det... Jeg har ikke lige pengene, men... Har du et bedre bud, og har du et andet bud? Ved ikke, altså... Jeg får snart løn fra mit politiarbejde, så jeg burde godt kunne betale 60. Luk den på 60, hvis du kan det. Har du pengene nu? Nej, jeg har ikke lige fået min løn fra politiet, men... Du bare overfører pengene, så snart du har fået løn. Det er med en fedt. Dag, Boris. Der var vores nye travler kommer hjem.
tror bare, jeg kører hjem med det her og læse her, så... Vi læser resten af Off-Camp, og jeg vil lige sælge det her Off-Camp. Ja. Så vil jeg takke af for den her video. Hej så længe.